Jamen den 31. marts, der har vi drengegymnastikdag, og vi skal lave alt muligt fedt. Vi skal lave parkour, tricking, vi skal springe stor trampolin, gør alt det, man ikke må. Vi skal lave battles og kæmpe mod hinanden. Det bliver mega fedt. Pit, man! Woohoo! Ja, tak! Er vi klar til